Så er der lyd igennem. Vi laver jo ikke den her podcast af lyst. Jeg ser bare snart ikke andre muligheder for at få belyst, hvad der egentlig er sket. Og ikke mindst for en gang for alle at få lagt låg på den her sag fra vores vedkommende. Nu er der jo blevet skabt en masse løgne og beskyldninger for at dække over deres egne handlinger og hvad det er, de har gjort. Og på den måde er vi jo totalt uforskyldt havnet i det her. Vi har ikke bedt om det. Nej. Vi har ikke nogen mulighed for at melde os ud af det, og vi kan ikke få det stoppet. Og vi er jo efterhånden der, hvor at alt det, der er sket efterfølgende, det er meget værre end selve det bedrageri, der er foregået. Det har jo været en proces nu, der har varet 1,5 år. Og jeg tør godt at sige, at det har været en traumatiserende proces. Det, vi har været udsat for, ja, det er svært at sætte ord på i virkeligheden. Oven på det her, efter at have været udsat for bedrageriet, skal vi jo bygge vores virksomhed op igen på ny. Igen. Samtidig med, at vi kæmper den her uretfærdige kamp. Og vi kan jo godt allerede her afsløre, at det er jo lige så meget en podcast om den chikane, som vi har været udsat for af politiet. Eller meget specifikt af en bestemt politibetjent. Han tager jo den her bedragerisag og vender den fuldstændig på hovedet. Lige pludselig er jeg anklaget for en masse ting. Da vi råber højt om det, så begynder han at lave mange andre sigtelser, som jo også nu er endt i at blive anklager. Der er jo flere, der spørger os, hvorfor vi ikke bare vender ryggen til eller stopper, men vi kan jo ikke stoppe. Det man har set også, hvis nogen har fulgt lidt med online, det er jo også der råber på hjælp og prøver at få det stoppet. Så det er helt enkelt derfor, at vi laver den her podcast. Det er for at kaste noget lys over sagen, episoderne og de ting, der er sket. Få skabt noget gennemsigtighed. Fordi vi skal jo i retten lige om lidt, og der kommer i hvert fald 2 retssager, ved vi. Og vi ved også, at vi får ikke lov til at sige særlig meget, når vi er inde i retten. Og indtil videre er meget af vores dokumentation jo blevet fuldstændig ignoreret, eller ja, jo slet ikke blevet taget med på nogen som helst måde. Det burde jo egentlig være en lige til sag. Vi har drevet det her sammen i 2 år, og vi har haft medarbejdere, og vi har jo partnere og netværk, og vi har kunder, som vi er ude til møde hos. Vi har forskellige investoransøgninger. Der burde ikke være nogen tvivl om, at vi har drevet det her sammen. Så på den her måde, hvor han bare forsvinder fra den ene dag til den anden, og de ting, vi kan dokumentere, som han gør i ugen op til, og i de efterfølgende 4 uger, hvor bedrageriet jo stadig står på. Og det er så mange af de samme aktiviteter, der jo senere jo går hen og bliver chikane. Det er jo en mand, jeg snakker rigtig mange timer med hver evig eneste dag. Alene den måned, hvor han stikker af, kan vi jo se på opkaldslisterne, at vi snakker sammen i mere end 40 timer. Og det er helt normalt. Det er sådan, vi har gjort i de sidste 2 år. Og så har vi jo øvrigt spist frokost sammen næsten hver dag. Og det er jo en mand, jeg har set hver evig eneste dag. For det kan godt være, at jeg ikke kommer så meget på kontoret. Men jeg er alligevel oppe og spise frokost hver evig eneste dag sammen med ham. Jeg bor jo lige ved siden af kontoret, så det er ret nemt lige at smutte over. Og du kommer jo også på kontoret. Ja. Så der burde jo egentlig ikke være nogen tvivl, og at de har fået lov til at tage den så langt. Det burde simpelthen ikke kunne lade sig gøre. Det burde der jo ikke være nogen som helst tvivl overhovedet. Så at de får lov til at tage den så langt, det føler jeg er en krænkelse i sig selv, udover at de jo slipper totalt konsekvensfri for deres svindel. Så har de her andre handlinger overhovedet ingen konsekvens heller. Og selvom jeg skulle gå hen og blive frikendt for de her falske beskyldninger, så går det jo ikke hen og få dømt ham for de handlinger. Det kommer vi måske lidt mere ind på i podcasten, hvordan han bruger de ting, han gør imod mig. Og når jeg siger sammen, så ved alle omkring os, og alle omkring mig også i hvert fald, men jo også i hvert fald omkring ham, fordi det er jo ikke kompetencer, han lige pludselig får. Folk ved jo også godt, at det er ting, vi laver, der er bygget op omkring mine tidligere forretninger, mit tidligere erhvervsliv. Forklar lige hurtigt, hvad vi laver. Ja, et webbureau, hvor vi laver hjemmesider, helt kort sagt. Og så på Høje-Taastrup Station, som jo også ligger 200 meter fra, hvor jeg bor. Og det er også derfor, vi vælger at gøre det. Fordi det er jo, vi driver den sammen, og vi er 50-50 partner. Men det er jo min forretning. Det er jo noget, jeg har lavet hele mit voksne liv. Så kan du måske fortælle lidt om, hvordan det kom i stand, den her virksomhed med direktøren. Ja, man kan godt lige få baggrundshistorien.
Man skal måske lige få hele historien. Jeg har været selvstændig hele mit liv, og har lavet hjemmesider og grafisk design og søgeoptimering. Altid. I 15 år. Og lige præcis 2019, det er et forholdsvis hårdt år, så jeg går ud og får almindelig arbejde, hvis man kan sige det, for første gang i mit liv. Og på en af de her arbejdspladser, på et lidt større bureau inde i København, der møder jeg min forretningspartner, som vi her i podcasten kommer til at kalde for direktøren. Vi når at arbejde 2 måneder på det her bureau. Det er lige op til corona, så der ryger en god håndfuld samtidig med os derindefra. Vi er egentlig 3 partnere til at starte med, og vi mødes før at vi stopper derinde, mødes vi en søndag på en café nede i Tostrup, hvor vi aftaler at lave en virksomhed sammen, os 3. Skæbnen vil så, at den tredje partner, hun bliver fyret inden for bureauet allerede dagen efter. Og vi mister egentlig lidt kontakten til hende på den bekostning. Men på det her møde, der er jo faktisk et referat fra det her møde, hvor man kan se, at vi aftaler rollefordeling og hvad vi skal hedde. Det er et navn, Lost in Space, som jeg kommer med. Det er et domæne, jeg har ejet før det, og som mit bureau hedder, lige inden jeg lukker det ned i 2019, hedder det Lost in Space. Så det er i virkeligheden bare de aktiviteter, vi tager op igen. Vi aftaler også i forhold til papiret og det vi gør, at vi fortsætter med direktørens gamle CVR-nummer, og så kan vi konvertere det senere hen. Efter hun er blevet fyret, så fortsætter vi egentlig bare derinde, som om intet er hent, og jeg får blandt andet mit eget kontor derinde, og er egentlig glad for at være der, da vi jo en dag bliver opsagt ud af det blå. Jeg bliver ansat derinde i midten af januar, og vi har allerede det her, som vi kalder det første bestyrelsesmøde, den 9. februar. Så vi når jo ikke at være der særlig længe, før vi begynder at snakke om og lave os eget. Og allerede den 17. marts er vi i gang, og det er jo så dagen efter, vi bliver opsagt. Vi har jo ikke noget kontor, så vi kører bare hjemme fra min stue af. Jeg har lige fået en ny lejlighed tæt på Tostrup station. Og vi har også alting, for jeg har alle mine gamle ting, alt mit inventar fra det gamle firma, så vi er ligesom bare klar til at køre. Jeg har sørget for navnet, vi har inventaret, regnskabet har jeg oprettet, så vi er i virkeligheden ready to go. Der går jo heller ikke længe, vi når jo kun lige at sidde hos mig i 20 dage eller sådan noget. Vi betaler depositummet til lokalerne allerede den 3. april, hvor vi betaler halvdelen hver. Og alle de her ting, vi har nævnt her, det kan vi jo dokumentere. Vi har dokumentation på den her overførsel. Vi har dokumentation på, at det er mig, der opretter regnskabet. Vi har dokumentation på, at det er mit inventar. Og igen, altså navnet og domænet, det har jeg ejet i flere år, inden jeg møder ham. Aftalerne omkring rollefordelingen er egentlig også helt klart tydeligt til at starte med. Han er direktøren, men det ved alle jo godt bare er en titel, han bærer rundt på, fordi det er mig, der er hjernen og hjertet i den her forretning. Det er mine kompetencer, vi sælger. Og det er mine kompetencer, vi bruger til at sælge. Han er jo økonomiuddannet, og hans kone, som vi kommer til at kalde for bogholderen, hun har lovet at hjælpe til i forhold til regnskabet. Så der er jo sådan rimelig godt styr på det i hvert fald af selskabsdriften. Det skal måske også lige nævnes, at han jo er lige så gammel som min far. Så det at ligesom have lagt selskabsdriften over i ansvarlige hænder, det er utroligt trygt som iværksætter, når man skal drive en virksomhed. Og så er der jo mange andre ting i det, som bare for eksempel det at skulle få en bankkonto, eller at skulle få en kassekredit i banken, og så du har fået en bankkonto. Og der er mange ting, som lige pludselig blev meget nemmere. Så i forhold til rollefordelingen, så står han for driften sammen med sin kone, bogholderen,
som laver vores regnskab, altså laver årsregnskabet, som udbetaler løn og sådan nogle ting. Jeg udbetaler jo øvrigt slet ikke løn hele første år, for vi overhovedet råd til at få det til at løbe rundt. Selvom jeg ikke har adgang til bankkontoen, så har jeg stadig forholdsvis godt indsigt i virksomheden, fordi det er mig, der har selve regnskabsprogrammet, Billis. Så den skulle jo gerne stemme overens med det, der sker på bankkontoen. Så ved at kigge i den, føler jeg jo, at jeg har rimelig godt overblik over, hvad der går ind og ud i virksomheden. Men det er ikke nødvendigvis ensbetydende med, at det rent faktisk er det, der foregår på bankkontoen. Udover det, så indtager han en sælgende rolle, en supportrolle for kunderne. Og når jeg siger supportrolle, så er det jo i virkeligheden også lidt en fiktiv rolle, fordi han er i virkeligheden bare mellemmand i forhold til, at når kunden henvender sig, så skal opgaven sendes videre ind i development. Så der er sådan en helt fast proces for, hvad der skal ske, hvad supporterne skal gøre. Så det er i virkeligheden også lidt en fiktiv, det er for at holde kunderne ude af development. Hvor jeg jo så står for alt andet. Lave hjemmesiden, produktionen og vores egne... Development-afdeling. Ja, development-afdeling, vores egen interne produktion. Vores eget interne materiale. Ja, opbygning af virksomhed. Kan du ikke lige fortælle lidt om de her processer? Jo, med glæde. Jeg er faktisk lidt stolt af dem, fordi at, jeg bruger rigtig lang tid på at udvikle de her processer. Hvad der skal ske, hvornår, og hvem skal gøre hvad, hvornår. Så alle ved, hvad de skal gøre, hvornår. Det er det, der gør vores organisation så effektiv. Det er det, der gør, at vi kan rykke så hurtigt, som vi gør. Og det er også samtidig med til at sikre, at der ikke sker fejl. Og når der er en sjælden gang imellem i farten sker en fejl, så kan vi ligesom tracke os tilbage til, hvad fejlen er, og hvem der har lavet fejlen. Vi kommer i gang med firmaet Lost in Space, og vi får ret hurtigt bygget nye kunder på. Og der går heller ikke særlig længe, før vi får vores første medarbejdere. Vi har forholdsvis tidligt i forløbet en af mine venner. Han har en sælgende rolle, men han er der ikke særlig længe. Den næste medarbejder kommer den 1. oktober, og allerede igen i november. Så inden for det første halve år har vi jo allerede haft vores første 3 medarbejdere. En lille detalje, også i forhold til retssagerne og sådan nogle ting. At lige før vores anden medarbejder kommer, der slår lynet ned i en boks udenfor og ødelægger al elektronik, vi har på kontoret. Det er begge de computer, jeg er kommet med, min printer, simpelthen alt, der har siddet til i kontakten i løbet af natten. Så vi skal jo ret hurtigt ud og have 2 nye computer og nye printer. Så vi går ud og køber 2 iMac-computere, hvor den ene jo fortsætter med at være min private computer, og den anden, den får navnet arbejdscomputeren, som min anden tidligere arbejdscomputer har. Så de erstatter ligesom bare de 2 computere, vi havde i forvejen. En lille sidehistorie til det i forhold til lynet, der slår ned, er jo, at alt, hvad vi har lavet op til det her, ligger jo på de 2 computere. Alt vores interne materiale og alt, hvad vi har lavet til kunderne. Og så der står vi også lidt med håret i postkassen lige pludselig og skal starte helt forfra. Og det er jo i virkeligheden endnu mere forfra end før, fordi jeg jo havde en masse materiale, jeg kom med, som vi nu ikke står med. Som vi allerede er kommet lidt ind på, så kommer vi jo rigtig hurtigt i gang. Vi får jo hurtigt lokaler, og allerede før vi får vores første ansatte, udvider vi jo sådan set de lokaler. Vores første medarbejder, det er faktisk en af mine venner. Han har en sælgende rolle, men han er der ikke særlig længe. Og den næste medarbejder bliver jo ansat i oktober. Ja, og så igen tredje medarbejder ansætter vi i november. Ja. Så det er jo sådan inden for et halvt år jo, fra vi starter, at vi allerede har udvidet kontoret og haft 3 medarbejdere. Vi melder os også hurtigt ind i forskellige erhvervsnetværk, og alt det her, det kommer så jo af, at jeg jo egentlig har drejebogen allerede, så vi følger jo bare den drejebog, vi allerede har. Helt til at starte med er det jo bare mig og ham, der sidder deroppe. Men i og med, at vi får flere kunder og flere ansatte, så deler vi det op, så vi ligesom har en development-afdeling og en beholderiafdeling, hvis man kan kalde det, salgsafdeling. Og lige snart vi har de her medarbejdere i development-afdelingen, så kommer jeg der nødvendigvis ikke lige så meget, som jeg gjorde før. Simpelthen fordi jeg selv har rigtig mange arbejdsopgaver og har brug for den arbejdsro, så jeg arbejder for det meste hjemmefra. Der er jo egentlig ikke så meget at sige om hele 2021.
Vi har en sund vækst, og det går fremad, og vi skal jo til at udvide kontoret igen, da alt det her sker. Men der er jo egentlig også kommet en lille smule slinger i valsen sidst på året, hvor han begynder at komme mere i development. Ikke fordi, at det er en del af rollefordelingen, men fordi nu har han haft noget support med kunderne, og nu føler han ligesom, at han skal yde det over for kunderne. Men det er jo ikke konstellationen, det er ikke processen i virksomheden. Så han bliver jo rent faktisk sidst på året lukket ude af kunderne, eller i hvert fald af development-afdelingen. Og det giver han jo udtryk for, at han forstår. Men det resulterer jo faktisk i, at han i februar 2022 jo faktisk bliver lukket helt ude af kundernes sider, så han ikke kan gå ind på dem. Simpelthen fordi han laver ballade inde på siderne. Han ved jo ikke, hvad han laver. Han har jo ikke kompetencerne til det. Han sidder bare og prøver sig frem. Og det skal han jo ikke, når vi sælger professionelle løsninger. En lang historie kort, han har intet at gøre i development-afdelingen. Og da han ligesom har fået besked på at holde sig væk og ikke forstår det budskab, så bliver han lukket helt ude. Og det gør han i februar. Men det resulterer jo faktisk bare i, at han begynder at udgive sig for at være kunderne. Begynder at skrive mails til development-afdelingen, som om, at de kom fra kunderne. Og vi finder jo ret hurtigt ud af, at det ikke er kunderne, der skriver. Fordi når jeg svarer på de her mails til kunderne, så aner de ikke, hvad jeg snakker om. Det er bare noget, han har opfundet. Så det er jo her, i hvert fald, at den første slinger i valsen, hvis man kan kalde det sådan, bliver en realitet. Det er jo her omkring februar 2022. De ting, han siger, hænger simpelthen ikke sammen med de ting, han gør. Og der går jo noget tid, før man finder ud af det. Og man skal også lige bekræftes i det, fordi bare fordi du siger noget, og ikke lige får det gjort, er det ikke ens betydende med, at der er noget galt. Men når det sådan bliver konsekvent, og når du begynder at lyve om handlingerne, så er der noget galt. Men selv her har jeg jo så meget tiltro til ham, at jeg egentlig bare stoler på det, han siger. Vi har en episode, hvor jeg spørger ind til bankkontoen, hvor jeg mere eller mindre også i virkeligheden bare tager hans ord for gode varer. Jeg ser det jo i virkeligheden overhovedet ikke komme, heller ikke senere hen. Helt ind til det sidste, helt ind til den aller sidste dag, er vi jo på et plan, hvor at vi rækker ham hånden. Og det er jo først bagefter, når vi får indsigt i korrespondancer og forskellige ting, dokumenter, materiale, at vi ser, at det er meget mere planlagt end som så. Blandt andet konstaterer vi jo, at bogholderen og ham aftaler at stoppe lønnen allerede i december 21. Men det er jo ikke den historie, vi får op hos os. Jeg får almindelig løn udbetalt, og det gør jeg ikke i hele 22. Der kommer min løn af konto, simpelthen fordi han siger, at kunderne ikke har betalt til tiden. Han prøver endda at overbevise mig ved at skrive en mail til Danske Bank omkring de her, jeg mener det er 90.000 kroner, der skal gå ind omkring den første, hvor han spørger ind til dem, og hvor at bankmanden bekræfter, at de altså ikke er gået ind endnu. Så jeg har ikke nogen som helst grund til at tvivle på det, han siger. Han er jo troværdig, og vi har en sund forretning, og vi er på vej et sted hen, så det giver ikke meget mening. I dag kan jeg da godt undre mig over, at jeg ikke bare bedte om at se bankkontoen. Altså, alle har da en netbank. Men jeg stoler så meget på ham, at det er ikke relevant. Men det er jo for fanden ham, der er sat til at passe på pengene. Og jeg vil også gerne lige understrege, at det jo sådan set er det eneste, han har ansvaret for. Han skal bare sørge for, at der er styr på regnskabet, og at der er til løn og de forskellige ting. Og så kan jeg ligesom knokle og skubbe på for at få virksomheden i gang, uden at skulle tænke på det. Som vi har været lidt inde på, så er det utrolig rart som iværksætter at have den stabilitet. Især når du er en lidt flyvsk iværksætter, som jeg er. Måske vi skulle til at få afsluttet det her afsnit. Lad os lige komme omkring de her ultimatums op til, at direktøren stikker af. Der har været den her slinger i valsen i ugerne op til. Og det kulminerer med, at 2 kunder skriver til mig, uafhængigt af hinanden, få dages mellemrum. Og kunderne skriver normalt ikke til mig direkte. Så bare det, at de kontakter mig direkte, men også de ting, de skriver, det får mig til at stille spørgsmålstegn til, hvad det er, der foregår. Jeg har også et møde med ham om mandagen omkring regnskabet 2021, som skal afleveres. Og efter det møde, der går jeg hjem og sender ham ultimatum. Eller det, der bliver til ultimatums, fordi
det er jo i første omgang bare opklarende e-mails. Vi to har jo en helt normal arbejdsdag hele ugen. Ja. Men vi er også her, hvor vi jo skal til at gå fra at være et startup til scale-up, så der skal ligesom være styr på de indre linjer. Så med det sagt er vi mere eller mindre igennem første afsnit af Skyldig Podcast. I de efterfølgende afsnit, der dykker vi lidt mere ned i historien.